Mange af vores klienter forbinder allianceadvokater i Helsingør med boligkøb. Og det er også rigtigt. Vi beskæftiger os rigtig meget med rådgivning til boligkøbere. Men vi har en særlig vinkel på det. Og det er, at vi betragter et hvert boligkøb som et boligskifte. Og det vil sige, at vi hjælper vores klienter ikke kun med at købe, men også med overvejelserne om, hvad der skal ske med den ejendom, som man nu bor i, inden man køber. Det kan være en lejelejlighed, eller det kan være et hus, man skal sælge. Der går vi ind og ser på, hvilken mægler skal du vælge, hvis du vil sælge din lejlighed. Kunne du tænke dig at sælge selv, eller skal vi hjælpe med hele boligsalget? Når du køber, er vi også opmærksom på, at der er en finansiel side, og det betyder, at vi også er opmærksom på, om banken er med, og om du for eksempel er tvunget til at sælge dit hus, før du kan købe et nyt. Det er ydelser, som mange ikke er opmærksomme på, men som vi hjælper med hos Allianceadvokater Helsingør. Men bolighandel er jo ikke kun et spørgsmål om at købe eller at sælge boligen. Der er behov for andre ting også. Hos Allianceadvokater i Helsingør giver vi 360-grader rådgivning, og det betyder, at vi kigger på familiens behov. Særligt når man køber eller sælger fast ejendom, så skal man have styr på sit testamente, en ægtepagt, hvis man er gift, eller en samejerkontrakt, hvis man ikke er gift. Det er ting, du trygt kan overlade til os.